Lars Høj Jensen fra Herslev Strand Sejlklub. Hvorfor er du kommet til Svendborg? Jamen, vi er kommet til Svendborg for at få en lille pris af Dansk Sejlklub. Ærestegn? Ja. Og hvad betyder den for dig? Jamen altså, det er jo en anerkendelse af det hårde arbejde, som man har gjort gennem tiden, hvor man har brugt alle de her timer på vandet og prøve at blive god til at sejle. Og det har man så fået en pris for i den her gang, og det er jeg super glad for. Og formanden for Dansk Sejlklub sagde jo, at det var jo, var det et VM-guld i yngling? Eller, ja, det er så svært at huske alt det der. Jamen, jeg kan da lige friste dem op for dig, Troels, at det er VM i drage i 99, og så er det VM i yngling i 2002, og så er det så 10 verdensmesterskaber i hovedbåd. Og der er faktisk 11 i hovedbåd, men det ene var jo uofficielt, så der, det tæller jo ikke med. Tillykke med det. Tak.